Jeg fik konstateret kræft sidste efterår, og var igennem et længere sygdomsforløb. Så tænker man jo alle mulige tusind tanker jo. Og så var det min tillidsmand, han fortalte mig om det der med kritisk sygdom. Jeg gik ind på hjemmesiden, ja, og fandt den ansøgning der, og fik den udfyldt. Og så gik der 14 dage, så havde jeg pengene på min konto. Så fik jeg sådan en engangssum på 100.000. Samtidig med, at jeg modtog pengene, der fik jeg sådan en opringning også fra Pension Danmark. Og det var sådan en, der virkelig havde empati, kunne man høre. Så helt fantastisk.